Hey guys, velkommen til endnu en dejlig faction video. Der sidder vi inde på Lone Wolves, og ja, glædelig jul alle sammen. Det er simpelthen jul i dag. Jeg sidder og recorder den 23. Men det er jo jul, når den her op, så det er jo fint. Det er jo fint. Til at starte ud med, vil jeg gerne vise den lidt rundt i min faction herinde. Så lad os se, jeg har ikke særlig mange inden. To, som er nogle af mine engelske venner, og så har jeg min ekstra account. Men ja. Yes. Det her, det selvfølgelig er min farm. Min farm, så vil jeg gerne lige gå op og sætte noget lys hurtigt, så jeg kan se noget. Hvis jeg ikke kan det, altså. Upsi. Men det er min farm, det her, og jeg ved ikke, hvor mange lag den har. Den har vel, det kan jeg faktisk lige tælle, hvis det er. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og 11 lag. 11 lag har den. Og den er ret effektiv. Det er sådan, ja, på nat får jeg en dobbeltkist kaktus, så det er meget fint. Og så har jeg lige nu det her, så det er fint, det er fint. Og det, jeg skal bruge det til, jeg tager lige stack her. Det er, at jeg skal koste selv. Og så trykker jeg der. Og så siger det bang. Så får jeg lige 112 for en stack. Og det er jo sådan cirka 7.000, jeg får på net. Ja. Jeg har også noget andet lige nedunder. Faktisk lige her nedunder. Jeg har min automatiske sugarcane farm. Yay. Jeg ved ikke. Jeg kan vel nok vise, hvordan den virker. Hvis noget gider box. Det ved jeg ikke, om det gider, men lad os nu sige, at det er noget, der vokser derinde. Så gør det et eller andet. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Jeg så en tutorial på det. Men jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Men så det her. Jeg går ud fra, at blokken den går op og gør et eller andet med redstone. Og får den her piston til at gå op. Og så klokker den sådan, så alt det her, det bare gør sådan hurtigt. Og siger bang. Og lige slår kaktusen ud. Og så siger det hele vejen herned. Og der har jeg altså lige et par lag. Jeg har vist 4 lag, så vidt jeg ved. Og det tager en del tid alligevel også at lave der. Nu gjorde det så. Og det virker. De kommer ned. Hver gang. Lad os se. Kan jeg lige få lov til at spotte det? Det tror jeg ikke, jeg får lov til. Nå, men der er 4 lag i hvert fald. Og de fylder rigtig meget. Så det er derfor, jeg ikke lige har flere lag lige nu. Fordi jeg bruger sådan en check and stack TNT på at grave det der ud hver gang. Men det giver os en del. Jeg har faktisk en del her. Som I kan se. En del stacks. Ja. Så har jeg et eller andet random her. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg kan lige. Ups. Masser af lys. Men det er simpelthen vores F-home, hvor alle mine faction, de kan komme ind. Men det er jo det, jeg vil vise i dag. Altså, jeg har en masse ting, og det er simpelthen det næste, jeg vil vise, det er min Blaze Farm. Bam. Den har jeg haft siden server startede. Det er 3 uger siden, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Men 3 uger måske. Vi har taget stort set alt med værdi herovre. Og så har vi rykket det, fordi jeg bruger den ikke rigtig til noget specielt. Nu skal jeg lige. Fordi jeg lige spillede noget ultra hardcore inde på Battleline. Jeg kan faktisk godt være det til det der. Simpelthen ikke mit, men det er lige meget. Og så har vi så en blazeborner deroppe, som I kan se. Og måden jeg har fået det på, det er simpelthen fordi jeg har en rank. Som hedder UVIP, og ja, det er en decent rank, altså den er god. Og der er vist 4 lag på hver det her. Det tror jeg. Eller hvad? Lad os lige se. Det tror jeg ikke sikkert. 4 eller 5. Men den er dog ikke lige så effektiv. Jeg ved ikke hvorfor, men det er den bare ikke. 1, 2, 3. Ja, den er 4, ja. Men den er ikke lige så effektiv. Og det er nok på grund af arealet. Det er ikke lige så stort måske. Har jeg hernede, hvor den så kan lægge det, hvor jeg ikke har taget noget. Jeg så heller ikke så tit herhenne. Jeg har taget noget, men bare ikke nu i hvert fald. Jeg er ikke så tit herhenne. Men ja. Her der har jeg min, hvad hedder den? Min string farm, som virker rigtig godt. Jeg har ikke prøvet at stå i nat her, imens jeg har haft den her, desværre. Så jeg kan desværre ikke sige det resultat af, hvor meget jeg får. Så her har jeg min, min netherwood farm. Det var ikke lige meningen, det der. Så her har jeg min building stance, som selvfølgelig også er brugbar. Skal vi se, okay, jeg bruger bare den der. Som jeg har brugt til at lave pods én gang. Alle sammen på én gang. Så jeg har sådan lidt materialer herinde, og det er ikke sådan noget specielt. Så har jeg noget hernede, som jeg har brugt til at få noget stone. Som sagt har jeg haft den her lige siden, Lige siden, at serveren kom op igen. Det var fordi, der var nogle hackers, der havde hacket serveren, og det var lidt irriterende selvfølgelig.
Jeg vil lige vise, hvor mange der er inde, så jeg skal se, lottery, vandt jeg? Nej, det gør jeg ikke, men der er lottery her på serveren, og jeg skriver simpelthen, skriver lottery by 3. Det koster så 1500 for mig, som I kan se, lige her, bang bang, der, og det, jeg har en del penge herinde, jeg har 38.000, jeg har haft mere, men det er simpelthen, fordi jeg har købt noget, som jeg vil vise lidt senere. Nå, nu vil jeg gå til min vault, og det er så HMV. Der har jeg rigtig meget stof. Det er jo helt insane. Her, og jeg har faktisk mere, som jeg lige vil dumpe ned i. Chest, altså det her, det er min organized chest, altså den, jeg har styr på. Den der vil faktisk gerne have til at blive her, og... to sekunder. Okay, jeg er tilbage. Jeg skal bare lige ordne noget hurtigt. Okay. Jeg kom fra, jeg vækker mig at tømme min slash chest her, og jeg kommer lige til de spawner senere hen, og... ja. Yeah. Okay. Så, de her blokstjerner, det gør jeg, altså det er jo bare et must, ikke også? Så har jeg rigtig meget obsidian her, som jeg vil bruge på en kæmpe base på et eller andet tidspunkt, hvor jeg også vil bruge en af mine spawner derinde, på et eller andet tidspunkt, ja. Jeg ved ikke hvornår, men meget snart, for sure. Så man kan se, så det her, det er omringet af lava, det får X-Rays til at lade være med at komme. Det her, det er simpelthen is, at det er, ja, altså jeg har sat is ned, så smadrer det. Jeg skal se, om jeg har noget til overs, det har jeg. Jeg har 2 stacks. Det har jeg sat ned og smadret det. Ja, yeah. Det er som en vault. Vi kan lige gå igennem noget stof. VIP, sådan lidt af hvert. Jeg har lidt stof. S-VIP, sådan lidt. Og det her, det er så U-VIP. Ja. Så kan I se, at det kigger. Ups, og der kigger 2 gange ind sammen, det så jeg godt. Og jeg går lidt til det på, men det er faktisk lidt gode her. Jeg mangler specielt selv. Okay, ja, yeah, altså nu har jeg ikke særlig meget andet at vise, men jeg kan vel... Nej, jeg kan ikke vise min kits lige nu. Hvornår kan jeg det, VIP? Jeg ved, altså VIP det er hver 12. time, og de andre det er hver 24. time. Så der er så lidt længere tid med de andre, der er 15 timer. Og 47 minutter. Nå, jeg har ikke særlig meget andet at vise lige nu, men... Jeg kan lige slash chest noget med stof her, fordi jeg skal lige vise noget noise stuff. Jeg tager lige en enkelt på her, fordi den skal jeg vel opbruge. Og så tager jeg lige noget normalt i armor og sådan lidt, så jeg måske kan forsvare mig. Gør jeg sådan der bang. Åh, nej, det var ikke det, jeg ville gøre. Bang, bang. Og så dumper jeg det væk. Bang. Og bang. Okay, så går jeg i home. Lol. Og ja, det er simpelthen i home, som er lige ved siden af spawn. Nu kan jeg, ja, dernede der spawn, tror jeg. Og det her, det er simpelthen en kæmpe stor nisse ting. Er der nogen der? Nej. Der er en stak, det er det. Jeg kunne faktisk godt bare dumpe en post lige ned i facebook. Lad os gøre det, bare for at irritere ham. Der er ikke lige den store, jeg skal se, hvor han er. Der, okay. Hvis han kan, altså det vil blive episk jo, altså. Det vil komme over i verdenshistorien. Med trolling. Og det siger boom, og boom, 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 boom. Prøv at se, hvor confused han er lige nu, mand. Så er det så lige om lidt, hvis den stopper, så skal jeg bare blive ned på bom. Og så... Holy shit, han er ved at dø, mand. Jeg tror, der er en usynlig dernede, mand. Åh, hvor er det sjovt. Skal jeg bare om en til nede? Ja, det skal jeg. Thundercat eller dernede, okay. Skal jeg bare lige en til? Skal se, hvor den er. Nu på han efter den der noob der. Men det er meget spøjst. Men det er lige ved siden af spawn, som er lige derovre. Og der er et Eiffeltårn derovre, som I ikke kan se det hele, fordi jeg ikke har renderet det. Men det her, det bliver nok, det ved jeg ikke. Nå, men ja. Okay, skal vi se. Om jeg kan trolle en gang til. Det ville være sjovt, jo, så det ville det. Nå, det har jeg ikke chancen for lige nu. Men det er det simpelthen store ting, som er lige ved siden af sporen. Og der er også et juletræ og sådan lidt. Og så der er warp ship, som I nok så et skib lige før. Jeg vil helst ikke gå derop, fordi der er så meget pp, som der er. Home. Jeg går i home. Hvor skal jeg gå hen? Home raid. Fordi jeg har en raid også, som jeg ikke selv kan klare ting. Overhovedet, der skal jeg have wither hele muligheden, og jeg sprang faktisk min egen tændstikkanon, så smadrede jeg bare resten. Fordi jeg tænkte, nej, hvordan kunne jeg det?
Men det var simpelthen fordi, jeg havde glemt at placere ét stykke redstone, og det kan selvfølgelig smadre en hel tand til kanonen. Jeg håber, den er vej. Nej. Men det er en rigtig stor faction der. Ehu. Ballistic. Og der er næsten aldrig nogen andre, men det er der så i det her tilfælde, det vil sige, der er nogen i Lido. Dog så ved jeg ikke, om det er, hvad, altså, om det er her, det er, fordi der ser ud til, der er nok sådan 11 gange 11, fik jeg det til, men jeg har ikke set hele F-mappet mere. Men jeg tror, der er 11 gange 11, og ja, her er koordinaten, hvis nogen skulle være tvivl. Kan jeg lige stoppe? There you go. Okay, det her, det er simpelthen deres base. Jeg vil lige se, om jeg kan glitche mig ind. Det er nemlig tilladt det her. Jeg er jo, altså, jeg kender stort set alle Minecraft glitches. Ja, stort set alle. Hvis det her ikke virker, så er det fordi, jeg skal højere op, før det sådan virker. Men så ved jeg godt, hvad det skal. Ja, det virker. Jeg skal ind i selve, så kommer jeg ind i selve farmen, som... Okay, set home ind. Sådan der, så burde det gerne vende. Nå ja, der var faktisk én ting til, jeg skal vise jer, og det... Nej, det virker ikke, men du skal komme op sådan på midten, og så kan du skrive skoster set home, og så navn, eller lad være med at skrive navn, og så vil du sådan bare automatisk blive chippet ind. Ja. Nu er det faktisk ikke mit home, så jeg vil vise jer det. Det er mit slags jazz. Som jeg sagde tidligere, så kunne jeg få spawners, og det spiller fordi med Silk Touch, der kan jeg få spawners. De her to spawners har jeg til gengæld ikke skaffet. Nu tænker jeg nok, hvorfor stakker du makeup? Ja, kig. Det kan jeg ikke. 4 blaze spawners. Det er så... Det er 40.000. Ja, det kan jeg få. En zombie spawner. I kan ikke se det, men jeg ved, hvad det er, fordi jeg fik den for voting. En zombie spawner, det er... ja, hvor meget er det? Det er vel 5.500. Så har jeg så en rigtig speciel spawner lige her, som jeg købte for 52.000. Hver... Det vil jeg gerne sige, det var, fordi det var en creeper spawner, og det, altså, det var jo ret sygt. En creeper spawner, det kan jeg tjene rigtig meget på. Ja, yeah. Og så har jeg faktisk en rigtig nice skud, som gav mig det her set gear. Ja, nu kan jeg ikke huske hans navn, men det her set gear fik jeg, og smid lige en kommentar dig, der gjorde det, hvis du ser den her video. Det var mange tak, vil jeg sige. Så jeg selv en tjernet det her set. Det vil jeg selv sige, skulle være ret godt, undtagen hvis der ikke er forhånds der. Det ville være meget bedre uden det. Så har jeg nogle lootingsfærd, sådan lidt, og så har jeg selvfølgelig det her, som man får fødderinger. Og så har jeg sådan lidt været, og nogle gabbles, som er ret expensive på, men ja. Fra voting, så er der en ud af 5 chance for at få 500 ekstra, 1 ud af 10 for 1000, 1 ud af, nu skal jeg skrue lidt op, så jeg får det hele, 1 ud af 25 for at få 3000, osv. osv. Jeg kan lige kigge, og så er det bedste af det hele, det er, hvis det er en creeper spawner eller creeper ikke. Hvis nogen af jer får det, en creeper ikke eller en creeper spawner, eller for den sags skyld det der sætter EV, som er der, Protection EV. Så vil jeg rigtig gerne købe det. Om det så er en gave, eller hvad det nu er, så filmer jeg det, mens jeg køber det, sådan, så I faktisk kommer med en video af det også. Voting. Slash vote. Som sagt jo. Og så kan I vote på de der to. I kan vote på alle tre, men det er kun den uden tal til sidst, og så den med tal til sidst, hvor der står et, der virker pt. Men... jeg har faktisk ikke tjekket, om den uden, eller nummer 2 der, den virker. Det tror jeg ikke, den gør. Men det plejer den ikke at gøre. Men om en uges tid, så burde det gerne virke, tror jeg. Så jeg vil nok foreslå at vote på alle tre, når I kan det. Jeg har votet i alt 30 votes, og jeg har ikke spillet særlig meget i den her uge, fordi jeg var gået lidt død i serveren her, fordi den blev faktisk den sjoveste mere, altså. Undskyld. Der fik jeg lige hovedstrengt af. Det må jeg undskylde. Ja, det kunne man FPS ikke lide. Nå, det der nede i det spawn, og så er der nogen dernede. Skal vi se, om vi lige kan trolle dem, mens jeg snakker. Hvis jeg var dernede, så er det sat med... neon. Skal vi se, kan vi være med herfra? Det tror jeg faktisk, vi kan. Hvor er det sjovt, det er så sjovt der, altså. Insane shit. Ja, gå på ham. Gå på ham. Pus ham. Skal se, hvor går han hen. Pøver han? Nej, han gabler sådan lidt nu. Altså, sådan her ville jeg easily kunne få kills. Bare potse en ned hovedet på mig, og så begynde på nogle instant damage. Jeg prøver på instant damage. Det må jeg prøve til næste video. Fordi, jeg vil sige,
Glædelig jul alle sammen. Håber I nyder julen. Jeg ved ikke, hvad jeg har fået i gaver nu, fordi... Ja, det... Ja, you know. Men mange tak, fordi I gør med. Glædelig jul. Så jeg håber, vi ses i morgen, hvor der vil komme noget inden for Golden Universe på. Husk nu at join, gutter, fordi Golden Universe, det er virkelig the shit. Ja, mange tak, fordi I gør med. Vi ses meget snart igen. Glædelig jul. Hej hej.